hedder Kylling. Jeg hedder Andrea. Jeg hedder Tari. Ja, og vi vil så gerne lære dit nummer. Ja, Og nu vil vi danse for jer. Moonball. Kom, stop, kan du ikke så hurtigt. Og jeg synger en sang. Stop! Okay, og nu vil vi føre et lille nummer. Det hedder slow motion slag.